Der udlod den dusør for den her hushandel, den der henviser til en køber, som ender med at købe huset, får spiritus for 7.500. Og det gør køberen også. Velkommen til en villa, der er velegnet til børnefamilier eller et par, der skal have meget plads og med hjemmekontor. Stor, dejlig, lys stue med udstue udenfor. Ja, så er der et lys køkken med kvik møblement. I kælderen, amerikaner brænder over, og da det er et hus for 72, så er der selvfølgelig gildesal. Så er der badeværelse med karbad og bruser. Det her det er så en stue på den øverste etage. To værelser, der er lige store, med fast skab i. Alt det her kan du få for 1.250.000.